but what I do that defines me. Åh Gud, han læge. Det er jo fantastisk. Jamen, du er jo skør. Tak. Ja, det er selvfølgelig også et kompliment. Ja, er du et menneske? Eller hvem er du? Det er Alex. Jeg er Alex. Ja, det er godt. Og fortæl om din barndom. Nej. Men altså, nu vil jeg sige, det er første gang, jeg er til mandestrip, så jeg synes det er underholdende. Hvad synes publikum? Men omvendt, så er Batman jo Jokerens naturlige fjende. Ja, det er det. Så... Jeg vil aldrig have været den her oplevelse for uden. Jeg ved ikke, om jeg kan rumme og se den igen. Så skal jeg på efterløn lige direkte. Jeg synes, det var et forrygende underholdning, men selvfølgelig var meget underholdning også kvæg kostymerne og fyrværkeriet og overraskelsen i det. Jeg bliver så gå med mavefornemmelse, så jeg bliver nødt til at sige nej.